men synes jeg alligevel ikke, der er noget forkert i at behandle musik som en slags sportsgren, hvor man sådan, hvor det gælder om at sætte rekorder med at være så længe på listen og komme på førstepladsen, og man så må sige, at vinde guld som den mest populære plade. Er det ikke en lidt mærkelig måde at behandle musik på? Man vil jo da aldrig drømme om at behandle klassisk musik på den måde, hva'? Det vil man da bestemt drømme om. I alle de store amerikanske pladefilm, der skal man også en hitliste over klassiske plader. Men det behøver vi slet ikke at tage i betragtning. Men jeg synes bare, at når der er så mange, der interesserer sig for det, og jeg i hvert fald har det indtryk, at det ikke skader dem på nogen måde. De bliver hverken dårligere mennesker, eller nedbrudt kulturelt, eller noget som helst af det. Så synes jeg simpelthen, de skal have lov til at have det.